video. I dag så skal vi... Hvad skal vi i dag? Vi skal vise lidt rundt. Nej, vi skal snakke lidt om mig, fordi jeg har fået... Vi skal snakke lidt om mig. Vi skal snakke lidt om mig, fordi at jeg får en YouTube-kanal. Eller jeg har en YouTube-kanal. Og hvis I gerne vil se nogle videoer om mig snart, så er det Magnus Overgaard. Okay. Okay. Som jeg lige har sagt, jeg hedder Magnus. Som jeg lige har sagt, jeg hedder Magnus. Og hun hedder Maja. Maja, du ved godt, du lige vendte den på hovedet, der ikke... Maja, hun har en kanal. Jeg har lige startet en kanal. Hun er 6 år. Og jeg er 9 år. Nej, jeg er 8 år. Jeg tror først, jeg lægger ind ud, når jeg er over 9 år. Hun ligger nede på gulvet og skriger. Eller min grine. Hun er lige her. Kan du sige hej? Det var åbenbart lidt sjovt, det jeg lige gjorde. Skriv ned i kommentaren, om I synes, hun er fjollet. Hun hører også en eller anden sang. Og det er den her. Vi vil slutte dagens video nu. Vi ses!